Vi tager til Indien næste gang. Er det ikke bare det, vi gør? Hå? Næste gang. Det er jo ikke din sidste ferie. Det ved du ikke. Jeg tror lige præcis, jeg ved, hvad du har brug for i morgen. Og hvad er det? Ej, wow, hvad? Er det... Det er seriøst overraskelsen. Jeg tænkte, det ville være super livsbekræftende. Vi skal hen til shoe testing track. Så løb man den her. Og de skulle have 20 kilo på ryggen, fangerne. Og så for små sko. Det er da en meget god bane. Kan du ikke prøve at... Hvis du går i materialet, og så... Ej, jeg gider tager jeg den herfra. Jeg gider ikke. Så kan jeg også få træerne med i baggrunden. Jeg gider ikke. Hold nu op. Du vil godt gå, altså. Jeg er helt vildt træt, Peri. Er du ikke sød at lægge det der kamera lidt væk? Nu kommer solen. Det er direkte serotonin. Er der ikke et sted, man kan sidde lidt eller få noget at spise? Det er en koncentrationstime, jeg ikke... Jeg tror, det var her, eller også var det herovre måske, at de havde Sachsenhilsen siddet og holde den i mega lang tid, indtil de fik forfrysninger på grund af kulden og sådan noget. Det har da ikke været koldt hele tiden. Det ved jeg ikke. Det tyske vejr er jo sådan lidt op og ned. Det har vel været det samme vejr, som det også er nu. Der er jo global opvarmning og sådan noget nu. Hvorfor skal vi diskutere, om de har haft sommer i... Men det er der ikke start, og vi har haft overhovedet ikke... Prøv lige at tænke på den position, de har... Altså, de har skulle sidde sådan her i... Fucking 20 grader, altså. Kan du ikke rejse dig op? Hvis du nu prøver at gøre det sammen med mig. Hvor vil du gerne hen? Kan vi... Okay, jamen skal vi gå? Okay, så kan vi godt gå. Lad os lige tage sådan... Ej, det er sindssygt. Det var her, hvor at, de lavede medicinske eksperimenter. Så lå de på det her, og så kunne de ikke få børn efterfølgende, fordi de er brød, der stræger. Ligesom mig. Ikke ligesom dig. Du skal have lov at få børn. Mindst tre børn. Hvad? Jeg kommer ikke til at få nogen. Selvfølgelig kommer du til at få børn. Ellers skal du også bare adoptere. Måske skulle du bare tage lukre. Det var det. Folk blev skudt, var det ikke? Det var her, de kom med deres familier. Det er altid noget, jeg gør dø alene. Jeg har bare virkelig ikke lyst til at ende på hospitalet alene. Koblet op til alle de der maskiner og... Det kommer du heller ikke til. Lover du det? Thank you.